Hej alle sammen, jeg vil lige komme med en update. Jeg er jo i fuld gang med min Danmarks-turné, med mit nye show, Anden bringer ud. Og det er simpelthen bare en fornøjelse at være rundt omkring på små og store spillesteder overalt i Danmark og møde publikum lige der, hvor de er glade og simpelthen så givende. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har lavet et show, hvor jeg selv havde det så skægt på scenen. Det ændrer sig lidt hver aften, der sker nye ting, og det er meget det der med på slap line, som jeg tror folk, der er rigtig, rigtig mange folk, der har sagt til mig, at de faktisk synes, det er noget af det bedste, faktisk bedre end mange af de andre store one-man-shows. Så det er jo bare totalt lykkelig over, for jeg synes også, den der nærvær, vi har sammen, og den kontakt, den er bare helt speciel. Der er også en enkelt, der har sagt, det er det værste lort, jeg nogensinde har set. Sådan er det jo altid. Det skal vi have med. Men det er skideskægt at lave det, og hvis du sidder i København og tænker, jamen, hvorfor ikke her, så kommer vi jo til Falconer-salen fra 18. august. Så kan man købe billetter allerede fra nu af på Ticketmaster. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen fortsat på turen, der kører resten af året.